Vi står her i dag i Grønbæk, og Grønbæk Kirke ligger her nord for Silkeborg. Vi er på en egen, hvor der tidligere har været utrolig stor aktivitet omkring alt det, der er foregået her. Det er beskrevet på den måde, at inden for en radius af 1 kilometer, der finder man i det, der hedder det gamle Viborg-område, Vigård Amts-område, ikke nogen steder, der findes så mange historiske steder som netop her. Jeg vil nævne nogen i flæng. Jeg kan begynde i den nordlige ende, hvor vi har tidligere 7 gravhøje, der ligger her inden for en kilometers afstand. De er jævnet med jorden den dag i dag, men man kan, når markerne er pløjet, se stederne, hvor der er en forandring i jordlagene, hvor man kan se, at der har været gravhøje. Vi har en kongens gård, som ligger 300 meter her fra kirken. Vi har Erik Glippings jagthytte, hvor Erik Glipping, kongen, har haft sit tilflugtssted og sit udgangspunkt for jagt her på egnen. Den ligger et par hundrede meter herfra. Vi har den gamle hospital, som ligger hernede i Grønbæk, lige på den anden side af vejen, fra 1778. Et hospital, et asyl for gamle og ensomme mennesker og syge mennesker, enker, som blev etableret i 1778 af Christian Fischer. Han, som sad på Allinggård, som også er et af de markante steder her på egnen. En stor herregård, som ligger i deres penge herfra. Vi har et gammelt kloster, et gammelt benediktinerkloster, som ligger også inden for en kilometers afstand herfra. Et gammelt kloster, som er etableret i 1256, men efter reformationen blev revet ned, da det mistede sin betydning ved reformationens indførelse her i landet. Vi har nede i skoven hernede en mindesten over en af de tidligere præster her på egnen fra omkring århundredeskiftet 1900-tallet, som taknemmelige konfirmander har rejst over ham. Vi har den gamle præstegård, som ligger lige på den anden side af kirkegårdsstiget her fra 1757, rejst og bygget og tegnet af en af mine forgængere her på stedet, provst Niels Hurtigkahl, der opdagede, da han ejede skoven i Grønbæk Skov, opdagede, at han havde alt for meget tømmer og brænde til det, så satte han sig ned og tegnede sin egen præstegård og brændte sine mursten, som skulle gå til præstegården, som præstegården skulle bygges af. Og så opførte han præstegården i 1757 herovre. Det var en vældig storm, som fældede hele Grønbæk Skov, gav meget tømmer i overskud, byggede sit eget teglværk og brændte stenene. Det er helt unikt. Præstegården er fredet i dag. Det er sten på størrelse med en 50-60 cm længde og højde og bredde i en størrelse, som man næsten ser en stor munkesten på enden. Men det er altså meget større sten, som præstegården er bygget af. Massive sten og massive vægge, som præstegården er bygget af. Endvidere har vi den grønne bæk, som løber hernede, som byen Grønbæk har navnet efter. Vællet ligger på den anden side af Kongens Gård herovre, og den grønne bæk løber ud i Allingå og videre ud i Gudenåen. Vi har pramdragerstierne, som har været omkring Gudenåen, hvor man har trukket de gamle pramdrager både op med transport op langs Gudenåen og vandvejen. Og der er jo ingen tvivl om, at netop fordi Grønbæk ligger i nærheden af Gudenåen og vandvejene, at så har den på en eller anden måde haft en betydning. Og det kan man så også se på den kirke, som er rejst her, som formentlig er rejst i 1200-tallet, begyndelsen af 1200-tallet, 1225, regner man med. Det er nok det nærmeste. Nogen vil gerne datere den tidligere, men det er nok tidspunktet for rejsningen af kirken i begyndelsen af 1200-tallet. Vi skal nok forestille os, at kongen har haft en stor interesse i området her. Dels ridtet gennem Jylland
fra Skanderborg Slot til Viborg, som jo har været to markante punkter i det jyske, hvor kongen har haft sit opholdssted. Og så har han haft belejligt et holdepunkt her, et standpunkt, et sted, hvor han ligesom har gjort sit ophold, apropos Erik Glippings jagthytte herovre i nærheden. Og derfor har kongen nok tænkt, her skal ligge en kirke, som jeg i hvert fald synes, jeg godt kan stå mål med og have indflydelse på. Og så har han sikkert lagt sin betydning ned i denne kirke, som man kalder Domkirken på egnen her, Grønbæk Kirke. En kæmpe stor kirke, som er bygget her. Og hvis vi kigger nærmere på kirkens udvendige del, så vil vi se, at den er bygget af mange kvadre, gamle kvadre, i hver sin størrelse og hver sin farve, nuance, tilpasset hver sin plads i kirkens murværk. Hvis man tæller efter, så er der ca. 1500 kvadre af forskellige størrelser. De er forskellige farver, hvilket konkluderende betyder, at man formentlig har fundet stenene her på egnen, og sandsynligvis måske slettet de gamle gravhøje og taget stenene fra de gamle gravhøje, hugget dem til og bygget kirken af de sten, sammen med sten, man har fundet på markerne heromkring. Der er som sagt 1500 kvadre, cirka, hver deres størrelse, og tilpasset hvert sted, hver sit sted på kirkens særlige placering. Det vil altså sige, at vi har med en meget, meget omhyggelig bygget kirke, hvor man har pudset disse kvadrestene meget nøjagtigt til tilpasningen af kirken her på stedet. Det, man også skal lægge mærke til, når vi ser på kirkens ydre, det er endevæggen her langs apsisvæggen, der er cirkulær, danner en halvcirkel. Men det, der er unikt for kirken her, og som man ikke ser på andre landsbykirker i hele landet, det er de fritstående søjler. Der er fire fritstående søjler, som adskiller fem blindarkader for apsisvæggen, for ydervæggen. Og disse søjler, de er helt unikke for en landsbykirke. Det siger noget om, at her på stedet har man altså kredset omkring kirkens byggeri og lagt meget vægt på, at det her byggeri, det er en betydningsfuld del af kongens projekt med egnen her. Vi kan også se ornamentikken ved foden af de fritstående søjler, og det som så også længere op bærer buerne, der indkranser de blindarkader, som er i apsisvæggen. Hvis vi går lidt længere op af kirkens side her, sydsiden. Hvis vi lægger mærke til kirkens ydre, så vil vi også opdage, at der under taphænget for skibs ende ligger en markant sten, som hvis man kan se udskæringen eller udhugningen på stenen, vil se, at i den venstre halvdel, der ligger der en troldelignende væsen ned, som ligesom har en hånd, der bevæger sig frem mod to opretstående figurer, to mennesker, der står i den ydre, altså den næste halvdel af stenen deroppe. Hvis vi går længere hen mod stenen, så ser vi en søjle, muligvis skal det ligne et træ. Og yderst mod østsiden, der ser vi et ansigt, en skæget mandsansigt, der kigger mod øst. Så kan man jo altid begynde at tolke sådan en sten, og det er jo nærliggende at tolke det som en frelseshistorisk tolkning. Det, at mennesket, de to opretstående figurer, kan være Adam og Eva-figurerne, menneskeheden, der trues af djævleskikkelsen eller troldeskikkelsen, djævleskikkelsen, der rækker måske med sin venstre hånd en frugtlignende genstand frem mod mennesket. Vi har måske lige præcis syndefaldsberetningen skildret i den frise, der er deroppe. Mellem de to opretstående figurer, mennesket, der har vi altså den søjle, som kan tolkes som
et træ. Et træ, som kan være livets træ. Det, de ikke måtte plukke af. Det, de nåede at plukke af, var kundskabens træ. Men det, de ikke nåede af at plukke af, det var livets træ. Og så har vi endelig hele, hvad skal man sige, stenens udfoldelse og mening. Menneskets ansigt, der kigger mod øst. Og det er et stærkt symbol på den begivenhed, hvor mennesket er truet. Mennesket er sårbart over for denne verdens fristelser. Og det, mennesket længes efter, det er forløsningen. Man kigger mod øst. Man kigger i den retning, som ifølge symbolikken og traditionen, man forestiller sig Guds væsen eller Kristi genopstandelse kommer i øst. Akkurat ligesom vi har symbolikken i hele kirkebyggeriet, alteret der vender mod øst, tårnet mod vest, præsten der kigger mod øst i østvinduet, og menigheden der sidder og kigger mod vest, samme retning som ansigtet vender deroppe. Eller hvis vi tager symbolikken her på hvert gravsted, et menneske der lægges i sin grav, lægges således, at hvis det rejser sig op, vil det kigge mod øst for at skue mod den retning, hvor forløsningen kommer på opstandelsens morgen. Det er altså det, vi kan lægge i den frise, der er under tagudhænget på Grønbæk Kirke for enden af kirkeskibet her. Her på kirkegården har vi også nogle mindesten over personer, som har haft en stor indflydelse på dels Grønbæk Kirke og dels på Grønbæk Hospital, som ligger hernede. Mindestenen her, som ligger over Thomas Fischer, er sat over ham, fordi han på mange måder har indrettet kirken og stået bag kirkens indretning. Det er ham, der har doneret mange ting til indretningen af kirken. Fischer-slægten var en slægt, som sad på Silkeborg Gods. Og under Silkeborg Gods har kirken været en del af ejendommen i godset. Længere over til midten her, længere her i midten, der har vi en mindesten over ham, der hedder Christian Fischer. Han har doneret Grønbæk Hospital hernede, skænket Grønbæk Hospital i 1778, det første hospital i Danmark for asylsøgende. Han var uden børn, han fik ingen børn, og derfor han ville gerne donere en gave til evigt minde om ham selv, men også til gavn og bedste for folkets fattige lemmer og hvem der ellers havde brug for et sted at være i et asyl. Endelig har vi den tredje mand her, som har sat sine spor i Sten Stensens Blichers novelle Fruentimmerhaderen, Jean Arnold Fischer. Vi har mindestenen, og den har altså åbenbart inspireret Blicher til at skrive en novelle, der hed Fruentimmerhaderen. Jean Arnold blev nok, ifølge novellen måske, alligevel forsmået af en kvinde her på egnen, og skildringen er, at kvinden skulle lære fine manerer i det københavnske, og Jean Arnold hører ikke fra hende og opsøger hende i København og finder ud af, at hun har andre interesser i det københavnske og vender så tilbage, og ifølge novellen skulle fra den dag af have alt, hvad der hed fruentimmerværk. Det fortælles dog, at han senere blev gift og så alligevel fik børn. Men Fruentimmerhaderen har lagt navn til Blichers novelle. Et særligt gravsted på Grønbæk Kirkegård er det gravsted, vi står ved her. Det er et gravsted, hvor præstegårdens bygger, Niels Hurtigkahl, ligger begravet. Som jeg har nævnt det, så byggede Niels Hurtigkahl præstegården herovre. Den er fredet den dag i dag. Han byggede det af særlige sten, som han selv brændte til sin præstegård i 1757. Han ligger altså begravet her på kirkegården nu, og vi har et varigt minde om ham og hans ægte hustru, som ligger begravet her på
på Grønbæk Kirkegård på et særligt indrettet gravsted her på stedet. Det fortælles om Niels Hurtigkal, at han var så præcis i sin beregning om de sten, der skulle gå til præstegården, at han dels tegnede sin præstegård, og så beregnede han også nøjagtigt, hvor mange sten han skulle bruge til præstegården, og hvilken plads de enkelte sten skulle have i præstegårdsbygningen derovre. Så Blicher har en novelle om, hvor han fortæller, at Niels Hurtigkal, da han var færdig med sit byggeri i præstegården, der havde han kun 10 sten i overskud, og det var, hvad der var tilbage, da han var færdig. Så det er sådan en fortælling, som lever anekdotisk fra Blichers hånd. Jeg har fortalt, at Grønbæk Kirke består af 1500 tilhuggede kvadre. Der er en lille enkelt undtagelse i selve byggeriet med kvadrene. Det ser vi på den nordlige side af kirken. Der er et vindue, som er muret til, som oprindeligt har været en indgang til kirken for herskabet, hvor man kunne gå ind i kirken fra en stige, som er gået op og ind af vinduet. Der er altså i dag kun cement tilby, altså en cementfyldning op, så man ser ikke kvadre der. Men der har været pulpitur inde i kirken oprindeligt, hvor herskabet har kunnet sidde på deres pladser og være deltager i gudstjenesten. Så man er altså ikke gået ind af den samme indgang, som hvad skal man sige, sognets befolkning er gået ind af. Man er gået ind af sin helt særlige indgang, som har været på ydersiden af kirken, på nordsiden her. Og vi ser det som sagt tydeligt aftegnet i kirkemuren her på nordsiden. Oprindeligt har kirken været kullet, det vil sige, at den har været bygget uden tårn. Og på det tidspunkt, da man har bygget kirken, der har man også bygget to indgange til kirken. Dels en kvindeindgang, som vi ser her på nordsiden, og dels en mandeindgang på sydsiden. Det specielle ved Grønbæk Kirke, det er, at kvindeindgangen her på nordsiden er forskudt i forhold til indgangen på sydsiden, hvor mandeindgangen er. Der er faktisk en forskydelse på 7 meter af indgangsdelen fra kirkeskibet, hvor kvinderne går ind længere nede, end mændene gør på sydsiden. Kvindernes indgang er jo sådan meget spartansk, tilmuret her med munkesten. Det tilsvarende er der også med mandeindgangen om på den anden side, men der ser man tydeligt, at der har ornamentik omkring indgangen, som man har bygget ind omkring indgangen for mændene på sydsiden. Her ser vi så på sydsiden mændenes indgang, og som det fremgår tydeligt, så er også den indgang muret til nu. Men omkring selve murværket, som det er muret til med, ser vi de søjler, som bærer ornamentik i sig, løvefigurer eller kentaurlignende figurer. Og man kan undre sig over, hvorfor det er løven, der sådan er afbildet på sådan en indgang. Det har man ikke noget præcist bud på. Men løven er jo, hvad skal man sige, dyrenes konge. Det kan være et kongesymbol, eller i hvert fald et stærkt symbol på, at her er noget, der er stærkt, skabt stærkt til at bevogte indgangen til kirken. Der er også søjler ved indgangen her. Det er som om, det ikke er helt færdiggjort, men i hvert fald, det er markeret meget tydeligt ved mandens indgang, at den er mere, hvad skal man sige, mere rigt illustreret end kvindeindgangen på den modsatte side af kirken. Vi træder nu ind i Grønbæk Kirke. Grønbæk Kirke stammer, som jeg har fortalt til, fra ca. 1225. Den første lange periode ind til 1440 har Grønbæk Kirke hørt under kronen. Det vil sige, at det har været kongens kirke. Fra 1440 og ind til reformationen i 1536 har kirken været under Benediktinerklosteret, som ligger her en kilometers vej her fra Grønbæk Kirke. Altså tilhørt klosteret og den katolske kirke. Fra reformationen og ind til 1907 har den så været ejet af Allinggårds herremænd og Silkeborg Slots herremænd, og det er Fischer-slægten en periode i hvert fald, og det er også den slægt, som har sat sit præg på
kirken og kirkens inventar. Vi går nu ind i kirken, og det første, man næsten ser, når man kommer ind i kirken, det er figuren på den modsatte ende af indgangsdøren. Det er en af Jesu disciple, det er Sankt Andreas. Kirken er indviet til Sankt Andreas. Det fremgår af klokken, som hænger oppe i tårnet. Klokken, som er fra 1485, en meget, meget gammel klokke, et tons tung klokke, hvor der står, at kirken i sin tid er indviet til Sankt Andreas. Derfor kalder man også Grønbæk Kirke for Sankt Andreas Kirken. Men her er altså en lokal snedker, Jørgensen fra Ans, som har udskåret disciplen Andreas, og denne disciple er altså placeret her i Grønbæk Kirke, som et tydeligt tegn på, at kirken er indviet til Sankt Andreas. Det kors, som Andreas holder i hånden på figuren derovre, er et såkaldt Andreas kors. Vi bevæger os videre op i Grønbæk Kirke. Grønbæk Kirke har mange turister, som kommer og ser kirken, fordi dens inventar er meget speciel og meget særegen, og altså også meget, meget vigtig del af kirkens selvforståelse og den tid, som kirken nu er bygget i. Det første, man næsten lægger mærke til, når man kommer ind i kirken efter Andreas, det er døbefonten, som står her i kirken. Døbefonten er en gotlandsk marmor, en rød marmor, som er fundet og som man hugger ud i den sydlige del af Gotland. En såkaldt hobur marmor. Og den døbefont er formentlig oprindelig fra kirkens start, placeret her i 1200-tallet. Det særegne ved vores døbefont her i kirken er, at vandet i døbefonten står der år ud og år ind. Det er der mange, der kommer og undrer sig over, at kan det overhovedet lade sig gøre? Der må der være algedannelser og råd, som forplanter sig til vandet, men det sker ikke her i Grønbæk Kirke. Og der er måske en forklaring på det, det ved jeg ikke, men man kan forestille sig, at det meget kalkholdige marmormateriale eller sandstensmateriale forhindrer en del af, hvad skal man sige, dannelsen af algedannelsen i døbefonten. Samtidig med, at vi også altid har det dækket til, sådan at lyset ikke påvirker vandet. Men vi har altså døbefonten her fra Gotland, som stammer fra Gotland, og så går tankerne jo hen tilbage til den tid, hvor hansestæderne og handelsforbindelserne blev etableret. Dels helt gennem de russiske floder og ned ud i den botniske bugt og kommer ind til Visby og får fat i det, der er værd at få fat i fra Gotland og transporterer det videre til hansestederne, der ligger i Nordtyskland og kommer også her til Danmark. Hvordan døbefonten så er havnet her på stedet, det har vi ingen forklaring på, men unikt er det i hvert fald. Der findes kun, så vidt jeg ved, to tilsvarende døbefonte i verden. Den ene står i Domkirken Visby på Gotland. Den ligner meget den her, dog er den kobberbeklædt indvendig. Måske har den været utæt. Og så findes der en i Lund Domkirke, en meget rustik døbefont, som ikke er poleret og pudset som døbefonten her i Grønbæk Kirke. Den har formentlig haft en højere fod på et tidspunkt. Den har stået op i koret, men er flyttet her ned i 30'erne, ned i midt i de døbtes forsamling. Den står nede midt i kirken her i Grønbæk Kirke. Over døbefonten, der i øvrigt rummer 1,5 liter vand, der har vi en krucifiksgruppe, som også er lidt speciel for Grønbæk Kirke. Den har sin egen historie, denne krucifiksgruppe. Krucifiksgruppen kommer fra Karup Kirke, og så kan man undre sig over, hvorfor netop denne gruppe er havnet her i Grønbæk Kirke. Se, Karup Kirke tilhørte Sten Stensen Blikkers oldefar Sten Jørgensen på Avnsbjerg,
Og på et tidspunkt efter reformationen, så har Karup Kirke mistet sin betydning som valfartskirke, i den forstand, at tæt på Karup Kirke ligger der en hellig kilde. Og når vi nu er efter reformationen, så mister den betydning som, hvad skal man sige, valfartskirke for den katolske valfartsretning mod kilden, helligkilden og kirken. Og Sten Jørgensen på Avnsbjerg har åbenbart syntes, at den var for dyr at vedligeholde kirken i Karup, og halvdelen af Karup Kirke blev revet ned, blev ikke vedligeholdt, og inventaret blev taget ud af kirken, i hvert fald visse dele af inventaret. Noget af det er altså havnet her i Grønbæk Kirke, måske fordi der var plads til det her i Grønbæk Kirke, og fordi Grønbæk Kirke stadigvæk havde sin storladende betydning her på egnen. Andre ting fra Karup Kirke er havnet på Stiftmuseet i Viborg. Der kan man i øvrigt se visse dele fra Karup Kirke. Men på krucifiksgruppen her, der kan vi lægge mærke til, at det er Kristus på korset, og han er omkranset af Jomfru Maria, altså Jesu mor, på sin højre side, altså når vi ser det på venstre side, men Kristi højre side, og på den anden side er det den disciple, som Jesus elskede, beskrevet som den Jesus elskede, nemlig disciplen Johannes. Vi vil også se, og det vil gentage sig flere gange her i Grønbæk Kirke, at symbolerne på de fire evangelister, Matthæus, Markus, Lukas og Johannes, går igen flere steder her i kirken. Blandt andet i korsarmenes ender, netop på krucifikset. Vi har de cirkelformede figurer, eller kransen omkring figurerne. Nederst har vi ørnen, og så har vi mennesket, og så har vi løven og oksen i hver enkelt korsarms ende. Og det er symbolikken på evangelisterne, som vi har her. Samtidig med danner de også symbolik på det, vi forstår ved skaberværket, hele skaberværket, alskabningen, som vi også taler om, som igen betyder meget i kirkernes måde at fortælle deres egen selvforståelse om Kristus på. Men det kan vi vende tilbage til, når vi når op til korbuen deroppe i apsisvæggen. Hvis vi går længere op i kirkeskibet, så møder vi på nordsiden et stort epitafium. Epitafium, altså en mindetavle, eller det, der er større end en tavle, over personer, som har betydet noget her på stedet. Det er præsteslægten Lind, der er afbildet her i Grønbæk Kirke, og epitafiet er altså sat op over den præsteslægt, der levede i 1600-tallet til 1700-tallet.